sagde du? Ikke forstyrre, lige med noget spændende. Jeg vil bare høre, om du har set, at gaverne for julemanden er kommet. De ligger henne under træet. Se! Gaverne fra julemanden. Du ved godt, det er bare fra mor og far eller bedstefar. Julemanden findes ikke. Jeg ved, han findes. Og jeg ved, at gaverne fra ham af. Og ellers så har nisserne jo heller ikke noget arbejde. Hvad? Så julemanden og nisserne flyver rundt med alle gaverne til hele verdens børn på en enkelt nat. Det er lige, hvad han gør. Ej, helt ærligt, hvis det nogensinde skulle kunne lade sig gøre, skulle julemanden bruge en hel masse flyvemaskiner og fylde dem med alle gaverne og en masse mennesker til at være gaveuddelere. Men det vil stadig ikke kunne lade sig gøre. De vil aldrig kunne nå det. Julemanden bruger altså rensdyr, og det er klart, at han ikke ville kunne nå det ved at bruge flyvemaskiner. Og der kan være alt i julemanden selv, for den er magisk, ligesom julemandens rensdyr og julemanden selv. Hvad? Nej. Magi? Har du nogensinde set ham? Ja, masser af gange. Du ser ham bare selv for søndag. Det var bare en mand, der var klædt ud. Det er bare noget, de voksne har bildet ind. Ikke alle voksne har lige så meget fantasi som børn. Jeg mener bare, at dig, far og mor tror alle sammen på, at Afrika findes. Men de har I da heller ikke set i virkeligheden. Og julemanden, ham har I set i virkeligheden. Men ham tror I ikke på. Okay, men hvis du så siger, at julemanden findes, så bor han jo med på Grønland. Og det er slet ikke muligt at bo med på Grønland. Der er for koldt, der er for meget sne og is. Det er derfor, Grønland, de bor ude i kysten. Du siger, at der ikke bor nogen inde midt i Grønland. Og derfor kan julemanden jo sagtens bo der. For altså, hvis der ikke er nogen, der har set ham bo der, altså de har jo ikke set ham bo der, for de kommer jo ikke derud. Og ja, julemanden er magisk, så han kan sagtens bo der. Jeg giver op. Synes, julemanden ønsker ikke, at du skal være helt sikker på, at han findes. Han ønsker bare at sprede kærlighed og glæde i vores hjerter. Og at vi bare har fantasi og tro nok til at tro på ham. Bare en lille smule. Søs, det er det smukkeste, du nogensinde har sagt. Jeg tror faktisk, du har fået mig til at tro på julemanden. Er det ikke fantastisk? Altså, før der turde jeg nok bare ikke rigtig tro på dem. Det er jo for stort til. Så jeg prøvede nok bare lidt på at spille boks. Men du har bragt juleglæden tilbage. Det er fantastisk. Og hvor er du glæder mig til at se, hvad der er inde i pakkerne. Ja, det gør jeg også. Men vi må vente lidt endnu. I aften er det juleaften.